Ja, velkommen. Det er i dag lørdag den 16. april 2024. Og ja, jeg elsker at tale for et publikum, der er vågen. Og det var første test for at se, om publikum var vågen. Og det glæder mig, at publikum er oppe på tåspidserne, de er helt vakse. Jeg prøver forfra. Velkommen. Det er i dag den 16. april. Det var rigtig nok. 2022. Men det her, nej. Og jeg vil i dag gerne tale om gennem døden. Og det skyldes, at der er kommet en ny Martinus-bog, der hedder Gennem døden. For 14 dage siden, så må det være den 2. april 2022, der var der en bogreception inde på Martinus Institut, hvor vi præsenterede denne nye bog. Og det her foredrag, det bliver sendt på Crowdcast. Og der vil også være muligheder for, efter foredraget, at stille nogle spørgsmål. Og til de, der ser dig derude på Crowdcast, vil der også være mulighed for at stille spørgsmål. Chatten er åben, så man er velkommen til at skrive kommentarer. Men har man et spørgsmål, så er det bedre, at man finder menupunktet, hvor der står Ask a Question. Og så kan Jonas eventuelt ved hjælp af højtaler, eller hvad hedder det, mikrofon, også tage spørgsmål fra salen. Her i denne påskearbejdsuge i Klint, der sætter jeg foredrag på oppe på terrassen, så der hører vi et Martinus foredrag, der er optaget på bånd. Og jeg tror både i går og i forgårs, der hørte vi foredrag fra 1967 og 1968, og så siger Martinus, ja, jeg har jo en forfærdelig masse, jeg skal have lavet færdig. Og da han sagde det, så var han jo 78 år. Og så kan man jo så spørge sig, blev Martinus nu også færdig med alt det, han skulle færdig med? Og jeg kan jo ikke lide, at folk siger, at Martinus han ikke blev færdig med sit værk, for det mener jeg i allerhøjeste grad, at han blev. Og Martinus, han testamenterede alt, hvad han ejede og havde, til den selvejende institution, Martinus Åndsvidenskabelig Institut. Men yderligere sådan et år før han døde, så lavede han et gavebrev, hvor han virkelig gjorde meget præcis, at han også gav alle forfatterrettigheder til instituttet. Og i dette gavebrev står der så også, at han giver Martinus Institut retten til at færdiggøre ikke færdiggjorte arbejder. Og det er jo både tinglyst og med vitterlighedsvidner og det hele. Så Martinus ønskede absolut at give verden så meget som muligt. Og han forlod jo denne verden i 1981 i en alder af 90 år. Og året før han gik bort, så sagde han på et af møderne, ja, jeg har jo prøvet på at indtale til bånd. Det er jo svært for mig at skrive, men det er meget nemmere at tale. Og så når han sagde noget klogt derpå, noget godt derpå rådsmøderne, han holdt sådan nogle mini-foredrag en gang imellem, så siger han så også i en lejlighed, har vi det på bånd? Ja, for det er om at gøre det, jeg siger, det kan bruges. Og derfor ville Martinus jo gerne have, at alt det, han havde holdt i foredrag, sådan noget, det også kunne bruges. Men han ville ikke have, at man bare skriver en lydoptagelse af og trykker det som en bog. Den skal jo altså bearbejdes. Og jeg har lige her inden foredrag prøvet at tælle, hvor mange bøger har Martinus udgivet efter Martinus bortgang. Og jeg er kommet op til 4 plus 4 bøger, og jeg vil godt lige nævne de 4 første. Og det var med hensyn til, om Martinus fik gjort sit arbejde færdigt. Så det første eksempel, jeg vil give, det var, Martinus sagde engang, han gerne ville skrive en erindringsbog. Men at skrive en erindringsbog, det kan jo godt tage et par år. Men Sam Singlersen fik jo så den idé, at han skulle komme over på Ternevej 5, og så var det nogle stykker, der sad og interviewede Martinus, og efter 3 eftermiddag, så var der stof nok til en erindringsbog. Og det var så Sam Singlersen, der udgav den bog, som hedder Martinus Erindringer. Og det var et godt eksempel på, at det, han indtalte på bånd, det kunne bruges. Og jeg tror, Sams bog blev udgivet i 1988, i hvert fald i slutningen af 1980'erne. Så før sin bortgang var Martinus også meget optaget af, hvordan hans sag skulle gå videre. Og så sagde han jo så til dem, der sad i bestyrelsen, ja, nu må I jo endelig spørge mig, hvad det er, hvis I har nogle problemer, hvis I er i tvivl om noget. Og i 1974, så slog man en båndoptager til ved alle rådsmøderne, alle bestyrelsesmøderne, og så skulle de endelig bare spørge og spørge. Og de havde jo mange problemer og overvejelser om, hvordan de skulle køre sagen videre, og alt det blev optaget på bånd.
Men før de gik over til at tage det på bånd, så sagde Martinus, jeg vil skrive en bog, som skal hedde Samarbejdsstrukturen. Og der skal stå, hvordan samarbejdskulturen skal være inden for sagen, og hvordan det skal gå videre. Den bog fik han så heller ikke skrevet, men klogeligt nok, så blev den jo sat på til bestyrelsesmøderne eller rådsmøderne. Og så takket være alle de mange udtalelser der. Det var lidt svært at skrive den bog, Samarbejdsstrukturen, men man fandt ud af, at der skal være 15 kapitler. Der skal vende om kosmos og Klint og undervisning og forskellige andre områder. Og så gik man hele materialet igennem. Er der noget, der handler om undervisning? Er der noget, der handler om bøger? Er der noget, der handler om kosmos? Og så fik man så bogen udgivet 11 år efter Martinus gik bort. Det var 1992. Så det var jo også et godt eksempel på, at det har hjulpet med båndoptagelser. Så havde Martinus jo også skrevet på fjerde symbolbog, og det var noget, han arbejdede med op til 1971, og så fik han en impuls om at lægge symbolbøgerne til side, fordi han ville skrive en bog, der skulle hedde Det Tredje Testamente. Nu er det på tide, at verden får at vide, hvad det er, vi beskæftiger os med og sysler med her i Skandinavien, og så gik han i gang med at skrive den bog, og når han var færdig med den, det tog måske 2-3 år, så ville han gå tilbage til symbolbøgerne. Men han havde jo ikke så meget arbejdskraft der mellem han var 80 og 90 år. Han var jo flittig og skrev så meget, han orkede, men han blev ikke færdig med den der bog, Det Tredje Testamente, og sådan set så heller ikke med symbolbøgerne. Men han var næsten færdig med fjerde symbolbog, og så var der også nogle skriftlige forklaringer i kosmos og bisættelser og livsbog, som man kunne bringe der. Så jeg tror, det er 1994, så udgiver man så fjerde symbolbog, og det er jo så op til symbol 44. Og der var så altså skriftlig forklaring fra Martinus side til 44 symboler. Men han siger ærligt, jamen jeg har jo tegnet 100 symboler, og det var nok i slutningen af 1960'erne har på Island, og så bliver han interviewet af en journalist, og så spørger journalisten til Martinus, og hvad skal de så hjem og lave her, Martinus? Jeg har frygtelig travlt, jeg har mange ting, jeg skal lave. Jeg har flere symboler, der skal tegnes og koloreres, og så har jeg meget at skrive. Men Martinus havde så på et tidspunkt bestemt sig for, at han ville forklare hele sit verdensbillede og vise alle symbolerne i et stort kursusforløb, som han kaldte det evige verdensbillede, ligesom symbolbøgerne. Men han kaldte det altså også for sit totalkursus, og han kaldte det for sit grandkursus. Og det var 15 store dobbeltforedrag. Og når Martinus, han skelnede mellem almindelige foredrag og kursusforedrag. Faktisk langt de fleste af sine foredrag, der viste Martinus ikke symboler. Han talte sådan 50 minutter, og så var det færdigt. I gamle dage, når man gik til foredrag på Martinus Institut, så startede foredrag kl. 8, og 10:09, så var man færdig. Så det var ikke tradition for, at der var spørgetime bagefter. Men et kursusforedrag, så talte han i 3 kvarter, og så viste han billeder og symboler i 3 kvarter. Og det er så det, han kalder for et kursusforedrag. Og det blev så også en enestående begivenhed i vinterhalvåret 55-56, da holdt han 15 store kursusforedrag og forklarede hele verdensbilledet med billeder, symboler og tale. Og den bog, den blev så udgivet i 2018. Og det var så det, der hedder Grandkursus. Og det må man sige, det er den til dato bedste introduktionsbog. Fordi det er talesprog, og det er meget kompliceret. Der er mange lange og komplicerede sætninger i livets bog. Det, han siger også, når folk klager over det, det er for lange sætninger, og det er svært at forstå. Ja, men siger Martinus, jeg skriver ikke for nutidens mennesker, jeg skriver for fremtidens mennesker. Og de får jo bedre hoveder og bedre hjerner, udviklingen går jo fremad. Så, men det blev så den der grandkursus. Men det var også mange andre foredrag, hvor han har forklaret symboler. Og Martinus sagde så til ham, journalisten, at han havde jo tegnet 100 symboler, og det skulle han så hjem og forklare. Og der fik han jo ikke skrevet forklaring til det. Men altså, til al held, så blev alle de her foredrag, hvor han viste symboler, optaget på bånd. Og derfor har man været i stand til at udgive de sidste 56 symboler. Og det startede i 2012 med 5. symbolbog. Og 3 år senere, så i 2015, så kom 6. symbolbog, og i 2018, så kom Grandkursus, og nu kommer den her så 4 år efter. Jeg havde jo håbet, vi lige kunne holde takten med 3 år, men det har nok noget med corona at gøre og sådan noget. Så,
Og jeg har været med til at bearbejde grankursus, og jeg har været med til at bearbejde den her bog Gennem døden. Og da jeg så blev spurgt, om jeg ville holde foredrag, så tog jeg selvfølgelig titlen Gennem døden, men jeg vil også gerne tale en hel del om bogen. Og jeg kan lidt astrologi. Mit horoskop, det er meget Merkur-præget, og Merkur, det er jo handelsguden, ikke sandt? Så jeg har jo også sådan lidt forretningstalent, og jeg er sådan lidt forretningsmand. Så derfor vil jeg jo så også gerne gøre reklame for den her bog, og vi har da fået nogle kommentarer, at det er en meget interessant bog. Og det ligger en lille bogstabel heroppe, så den kan I købe allerede i aften til 300 kroner, og så kan I bagefter gå op til Anders, som sidder på receptionen og betale for den her bog. Og det er cirka 150 sider i bogen. Og derfor skal jeg jo passe på med ikke at fortælle for meget om Gennem døden, så køber vi jo ikke bogen. I denne bog er der så 3 kursusforedrag om døden. Og der viser han så altså symboler. Alt i alt er der faktisk 11 farvelagte symboler i den der bog. Og de 2 kursusforedrag hedder Gennem døden 1 og Gennem døden 2. De er jo fra 1958. Og så holder han også et kursus op i Stockholm, det hedder Efter døden. Men så er der altså også valgt et par andre artikler, hvor det ikke er symboler i. En af de bøger, der har fungeret bedst som introduktionsbog, det er måske en artikel, som hedder Gennem dødens port. Gennem dødens port. Og han holdt en foredragsrække i oktober-november 1949, og det blev så Mogens Møller, der kom til at bearbejde det, og det kom så til at hedde Gennem dødens port. Og det har vi så valgt, at det skulle komme som den første artikel i den her bog. Og det viser sig, at op i Sverige, der valgte man at udgive den her artikel som en meget lille, fin, hvid bog i hård indbinding Gennem dødens port. Og det er en af deres bestsellere. Jeg ved ikke, om det er 5.000, 8.000, 10.000. De har solgt af den der bog Gennem dødens port. Og jeg har i Danmark har den kun været udgivet i Kosmos som en lang artikel i Kosmos. Men jeg har haft mange studiegrupper heroppe i Klint, og så spørger vi nogle gange, nå, hvordan kommer det sig, at du kommer her, eller hvordan kan det være, at I kommer her? Og jeg har lagt mærke til, at det er sket så tit, at nogen siger, at min ægtefælle døde, og derfor vil jeg komme her, ikke? Og mange har altså også som den første bog læst Gennem dødens port. Og hvis det nu også skal handle om gennem døden, så er det jo meget godt at starte med, hvordan man går igennem dødens port. Og de der 4 foredrag, mener jeg, at der har Martinus behandlet, hvordan det er at dø i 4 forskellige aldersgrupper, på 4 forskellige alderstrin. Og det er altså så det her Gennem dødens port, det er jo så altså der, hvor man så at sige dør og går igennem en port. Han siger, at i drømme har vi set den der port, som man går igennem ind til døden. Men i drømmene, der har man aldrig kunnet gå igennem den port. Der har man kunnet se den der gennem, altså dødens port, på afstand. Og der forklarer han så først, hvordan føles det for et barn at dø. Og et barn, det lever jo så også meget i eventyrets verden og fortællingernes verden. Og han siger, at det er ikke så besværligt eller så svært for børn at dø. De kommer jo så at sige lige fra den åndelige verden, og hvis et barn dør, så vil der være nogle afdøde, altså skytsengle, som vil tage imod dem. Og det vil jo så typisk være historiefortællere, eventyrfortællere og pædagoger. Og de vil så altså kunne underholde børnene. Og de lever jo faktisk, det kan man også se med tegneserier, fortællinger og eventyr. Det er jo lige deres verden. Så for dem vil det ikke være særlig besværligt eller ubehageligt at gå over på det åndelige plan, fordi de bliver taget imod på den måde. Derimod så går han så op til, hvordan vil det være, hvis man dør som ung? Og det kan jo være, at man dør i en bilulykke eller en motorcykelulykke som ung. Og der kan det være lidt sværere at gå over på det åndelige plan, fordi det var man slet ikke forberedt på. Jeg har sådan snakket med forskellige unge mennesker, så spørger jeg nogle gange, hvilke forventninger de har til livet. Og nogle siger, ja, livet skal være en fest. Altså det er da klart, at man skal have penge, og man skal have stor stilling, og livet skal være en fest. Og det er jo dejligt, at de har appetit på det. Men så kan det så være, at de dør i en bilulykke. Hvis de så slet ikke tror eller tænker på, at der er en åndelig verden eller sådan noget, så kan de ikke forstå, hvad der skete. Og så prøver de at tænke tilbage, hvad var det lige, der skete der? Jeg kom kørende over broen, og så er det venstre, og så er det højre. Bang.
Nå, hvad var det lige, der skete? Nå, jeg kom kørende over broen, og så er det højre, og så er det venstre. Bang. Og det kan de gentage og gentage og gentage. Og så siger Martinus, de kan gentage det så meget, så de der tanker ligefrem kan opmagnetisere et sted. Altså, jeg kan huske hjemme fra gården, der hvor jeg blev født og vokset op, der havde vi mange jernstænger, og en af de bedste julegaver, jeg fik, det var en hestesko-magnet. Og så kunne man finde en jernstang, der ikke var magnetisk. Og hvis bare man så blev ved med at trække den samme retning der, så blev den der jernstang magnetisk. Man kan sige, at man opmagnetiserede den der jernstang. Og det kan det så også, når man dør, hvis man bliver ved og ved og ved og ved med at gentage det samme tankemønster, så kan man faktisk altså også opmagnetisere en tankestruktur. Og det forekommer jo det, at der er nogen, som er særligt psykiske eller intuitive eller klærvoyante. Det er nogle gange, hvis de kommer forbi et sted, så kan de mærke, her har der engang sket et dødsfald. Og det skyldes, at den afdøde har blevet ved og ved og ved og ved og ved med at tænke det, så det nærmest bliver opbygget sådan en slags åndelig magnetisk struktur, så de ligesom kan spotte sig ind på, at her har været et dødsfald engang. Men Martinus, han vil jo helst ikke gøre folk bange for at dø, og han siger jo også, der kommer hjælp øjeblikkeligt, hvis man indstiller sig på hjælp. Og hvis man forstår, at man er på det åndelige plan, og man indstiller sig på at bede om hjælp, så kommer hjælpen der øjeblikkeligt. Men man bliver ikke hjulpet, hvis man ikke vil hjælpes. Der er ikke noget tvang. Og derfor får man så lov til at være i sine egne tanker, om man så må sige, lige stang det skal være. Så bruger så det der udtryk, man kan også dø i sin manddoms fulde højde, og han giver forskellige eksempler, og det kan fx være en mand, han har et stort firma, og det går rigtig godt, og han har travlt med det ene og det andet, og så dør han, jamen altså, så bliver hans tanker jo ved med at køre med det samme, og det er ikke engang sikkert, at han helt forstår, at han er død. Og jeg læste også engang en spiritistisk bog på engelsk, og det drejede sig om, at der var en mand, der var død, og han kunne meddele sig igennem nogle medier. Men historien den er, at Mr. Jones, han har kørt med bus på arbejde i årtier til det samme arbejdsplads, han kørte der i bus. Og så dør han. Men fordi at det er så indarbejdet den vane, så bliver han ved med at gøre det på det åndelige plan. Han er ikke indstillet på, at der er et liv, eller der er noget over på den åndelige side. Jamen, hvad skal han så gøre? Jamen, så bliver han ved med det samme, og så går han så hen og tager bussen og kører. Men Mr. Jones, han undrer sig lidt over, at det var ligegyldigt, om han havde billet eller ej. Det synes han godt nok, det var lidt mærkeligt, men han blev så ved med at køre på arbejde der. Og han kan sådan set også godt gå rundt på arbejde derhen. Så en dag, så opdager han, hov, der er en anden, som heller ikke viser billet. Så snakker han jo til ham, den anden, der ikke viste billet. Hvad? Så skulle han lige have lidt forklare. Jo, forstår du? Jeg er din skytsengel. Jeg er kommet for at hente dig. Kom, så tager vi afsted. Næ, siger Mr. Jones. Vi skal vente til det næste stoppested. Så det viste bare, at han var sådan kørt meget fast i det samme tankemønster. Og så det smukkeste og det mest fantastiske, det er, når man dør af alderdom. Og det er altså det, som første kapitel slutter af med. Og det er, kan ikke være bedre, end at man dør midt af dage. Og så kan det være, at man er ligeglad med, at man kommer med til det guldbryllup og den konfirmation, og man er ligeglad med, hvordan det går Danmark ved næste VM i fodbold osv. Altså, det er ligesom om, man har oplevet og fået alt det man gerne vil, ikke sandt? Og så kan det jo ikke være bedre, end altså, at man er midt af dage. Og Martinus mener så, at det er jo faktisk det bedste at dø af alderdom. Og han siger jo så også, det handler det der også om, at gennem dødens port, at det er søvnens lillebror. Og det er faktisk godt at leve et meget regelmæssigt liv, gå i seng på samme tid og stå op på samme tid. Og man vågner og sover, og man sover godt, og det fungerer. Men hvis man så er sent op en hel nat, og så lægger man sig til at sove, så kan man komme ud af sin søvnrytme, hvis det bliver forstyrret. Og sådan er det egentlig også bedst at have en normal reinkarnationsrytme, hvor man faktisk jo så altså også lever sit liv til naturligt til ende, ikke? Og så, det er jo ligesom, så går man i seng på samme tid, hvis man får lov til at dø af alderdom. Og det er også lidt interessant, at visse steder så skelner Martinus imellem at dø af alderdom og dø af sygdom. Og han mener jo så, at de fleste mennesker i dag måske, de dør egentlig af sygdom. Så er der noget med maven, og så er der noget med lungerne, og så er der noget med hjertet, og så får man kræft osv. Men det er jo sådan, at vi kommer jo til verden ligesom med en vis livskraft.
Jeg kunne godt lide den der gamle reklame med Duracell-kaninerne. Det var Duracells batterier, de er jo bedre end andre firmas batterier. Og de der små kaniner fik så et batteri i ryggen der, Duracell, og de andre fik bare et almindeligt batteri. Så skulle de se, hvor lang tid de kunne stå og slå på tromme, og Duracell vandt jo altid, de andre de gik ud først. Men sådan mener jeg faktisk, at man godt kan sige, at vi mennesker, vi har lidt forskellige, vi opbygger lidt forskellige livskraft i det her liv, og vi bliver også født med lidt forskellige livskraft, ikke? Og der er nogen, der spørger, er det bestemt, hvornår man skal dø? Jeg vil jo sige altså, at ved fødslen, så er det jo bestemt, hvor meget livskraft man bliver født med. Det er jo ligesom, at man må oplade en computer eller en mobiltelefon. Hvis den kun er halv opladet, så holder den jo ikke så længe, som hvis den var fuld opladet. Så vi kommer til verden med sådan en vis mængde livskraft, og det er jo så med til at bestemme vores livslængde. Hvis vi så ikke griber ind i det og bliver syge, så kan man jo godt dø lidt før tiden. Den næste artikel i bogen, den hedder Gennem dødsriget. Og den er fra 1961, tror jeg. Og det er så et foredrag, hvor der ikke er symboler i. Men det er en meget interessant bog, fordi han forklarer, hvordan vi tror, vi er på det fysiske plan. Men i virkeligheden så foregår al vores livsoplevelse på det fysiske plan i vores bevidsthed. Han siger, at man kan sige, at der er liv på det fysiske plan. Men siger han, det liv, der er på den fysiske plan, det er jo elektrisk magnetisk. Så han siger, at det liv, der er på det fysiske plan, det er i virkeligheden altså åndeligt. Hvis nu man har et menneske sekundet før det dør, så sekundet efter det dør, så sker der ikke de store biokemiske forandringer i livet på de to sekunder. Så der er jo ikke sådan den helt store forskel på den fysiske sammensætning af kroppen, men det er forfærdeligt stor forskel på et levende menneske og så et lig. Og det er jo så netop det, at det er den elektromagnetiske struktur, der trækker sig ud. Og Martinus definerer jo bevidsthed som en elektromagnetisk struktur, der trækker sig ud, og al livsoplevelse sker på det fysiske plan. Der var også engang en artikel, det hed Den organiske elektricitet, som blev publiceret i Kosmos, og mange var enormt interesseret i den her organiske elektricitet. Og den første artikel her, Gennem dødsrig, den handler også om organisk elektricitet. Og han prøver jo virkelig at forklare, at det vi oplever ikke fysisk, vi oplever altså af elektrisk vej. Og vi har jo 12 hjernenerver, 12 forskellige nervebaner, der fører det her til hjernen, og vi har 5 fysiske sanser. Og de nerver, der går ud, altså vi kan jo lugte og smage og høre og se, og så kan vi føle med huden. Vi har de 5 sanser, men alle nerverne er lavet på ens måde. Nerverne fungerer ved, at man kan opbygge en spændingsforskel, et vist potentiale. Og jeg så også engang et udmærket program i Discovery Channel om bioelektricitet. Fælles for alle planter og for alle dyr, det er, når de er i live, så har de en potentialforskel, en spændingsforskel over cellemembranen. Og når det ikke længere er en spændingsforskel over cellemembranen, så er planten død, så er mennesket død. Og der er så også sådan en spændingsforskel over nerve, og når de så har sådan nogle sensorer helt ude inden, hvis der så bliver en påvirkning der kommer en impuls, så fyrer sådan en nerve af, og så bliver den der spændingsforskel udlignet ved, at det løber en elektrisk impuls op til et bestemt sted i hjernen. Men alle nerver er ens, og det eneste, de kan, det er at fyre en impuls af eller lade være. Jo, man kan sige, hvor hurtigt den kan fyre af, det er en stor forskel. Og det er jo klart, at hvis det er en ganske svag smerte, så fyrer den ikke af så tit, og hvis det går rigtig meget ondt, så fyrer den af meget tit. Så er så spørgsmålet, hvordan bliver de tolket? For i virkeligheden, så er alle de elektriske pulser, der går op i hjernen, men hvis det går op til synscentret, så kan man danne billeder, og hvis det går til hørecentret, så kan man høre det. Så lad os nu sige, at man kan se sådan et violet billede derovre, så tror man, det er det. Men det er, at der er kommet nogen, det er nærmest helt digitalt. Enten så kommer der ingen impulser fra nerven, eller så kommer der en impuls fra nerven. Så går det op til mit hoved, så står der 0011001100011100001100001. Og sådan er det faktisk med alle nerver. Men hvordan skal jeg tolke det der 1001? Ja, det har man så ikke lært altså at tolke det som en violet farve. Det har jeg lært at tolke som noget, der er i rummet. Men i virkeligheden er det jo ikke derude i rummet. Det er jo noget, der er dannet inde i mit hoved.
Man kan også have folk, som er farveblinde. Så kan man diskutere, hvilke farver man ser, og hvem har ret. Jamen, det er jo den måde, man tolker det på. Og det er sådan en meget interessant artikel der, hvordan han forklarer, at vi tror, vi oplever tingene derude, men al livsoplevelse består af, at det er omgivelsens energi, der møder min energi. Der opstår en reaktion, og det er livsoplevelsen. Og de kommer derudfra og møder min energi, og den reaktion, den tolker jeg så som et synsindtryk, et høreindtryk, eller sådan et rumligt eller et føleindtryk. Og derfor synes jeg, at den der artikel var rigtig dejlig at læse, og det forbereder jo også en på en måde, hvis man virkelig forstår, der er ikke noget liv på det fysiske plan. Det tilsyneladende liv, der er på det fysiske plan, det er jo vores bevidsthed, som er åndelig, som er elektrisk magnetisk. Og når man forstår det, så kan man jo godt forstå, at jamen, så er det ikke noget farligt ved at dø. Fordi altså, nu går jeg rundt i, jeg kan styre en fysisk klump nu, men ja, der tror også Martinus, han siger, at døden, det er livets største overraskelse. Det første, man opdager, når man dør, det er, at man lever. Når man dør, så sker der det, at det bliver slukket for bioelektriciteten. Det bliver slukket for alle fem fysiske sanser. Det vil sige, at når vi dør, så forsvinder den fysiske verden. Nå, hvad er der så tilbage? Jamen, så er det jo tankerne. Nu siger vi så, at mine tanker, det er min indre verden. Og så er jeg her i den ydre verden. Men når den ydre verden er væk, hvad er der så tilbage? Så er det kun den indre verden. Så er jeg i den indre verden, ikke? Og det bliver så min den ydre verden. Så det vil sige, når vi dør, så skal vi altså lige vende os til, at den fysiske ydre verden er faldet væk. Og derefter bliver min egen bevidsthed også min egen ydre verden. Og han er til kommenteret på selvmord, for eksempel hvis man har mørke og triste og grå tanker, og man er ked af det osv., så kommer man ind i en verden, der svarer til det. Altså, hvad er det dog for en verden, jeg er kommet ind i? Så er det jo mørk og grå og trist. Jeg ved ikke, nogen af jer så den der film med Robin Williams, som hed What Dreams May Come. Og der er der så en, der gør selvmord. Og der er de så i en film prøvet at skildre, hvordan det er det, man oplever derefter, man dør. Og det var jo en fantastisk. Det var godt nok ikke rart. Der sad man sådan i mudder til halsen, og det var mørkt, og man kunne ikke komme ud af stedet. Og de har så ligesom prøvet filmisk at skildre det, som de har fået berettet af mediumistisk eller spiritistisk vej. Og det synes jeg var en ret interessant film, med at man kunne se, hvordan man også kunstnerisk kunne prøve at male det op. Og så siger Martinus altså, at i den åndelige verden, den er ikke lokal. Her er det jo meget lokal. Hvis jeg vil til USA, så skal jeg gerne flyve, og hvis jeg vil herfra op til terrassen, så skal jeg gå ind i et andet rum. Her har vi jo altså sådan en virkelig lokalitet. Jeg har også begyndt at interessere mig lidt for Einstein, som taler om lokalitet og non-lokalitet. Og Martinus, for at bruge det ord, når man går i den åndelige verden, så går man ind i en non-lokal verden. Det betyder noget i den verden, det er hvad for en bølgelængde, eller hvad for en frekvens man er på. Lige dengang, da i 90'erne, man kunne få parabol-tv, der var en rigtig tv-bølle, og så fik jeg jo så sådan en parabol til, og det var Øvtilsat og Astra og sådan noget. Man kunne få en 200 programmer. Men så kommer der så en kobberledning oppe fra parabolen ned til receiveren. Og der har jeg jo lært, at det er bare elektroner, der vælter imellem hinanden ind i sådan en kobberledning. Og så hvis jeg satte den på 11.111 MHz, så var det BBC News. Og hvis det var 11.118, så var det CNN News. Og så skulle man også næsten sætte frekvensen manuelt, ikke? Men det siger jeg bare for, at hvis man indstiller på den rigtige bølgelængde, så får man lige præcis det program, man vil have, og det kan stå meget skarpt. Men det er alligevel mærkeligt, at alle de her programmer, de kan vælte igennem den samme kobberledning. Det er de, så at sige, de samme elektroner, der vælter igennem den samme, men de kan separeres, fordi der er forskellige bølgelængde. Og det har Martinus jo ikke studeret, men han siger, sådan er den åndelige verden. Der er ikke afstande, der er frekvenser. Altså, indstiller man sig med, hvor frekvenser er man der. Det lyder selvfølgelig lidt mærkeligt, at der er en ikke-lokal verden, men man skal ikke rejse, der skal man ikke flytte sin fysiske krop. Et af de der foredrag, så siger han, ja, hvis man gerne vil undersøge månen på det åndelige plan, så indstiller man sig på månen og koncentrerer sig, så står man på månen. Så siger han noget helt utroligt. Ja, hvis man vil undersøge solen,
jamen så er man på solen, og man kan gå igennem flammerne der, sådan noget, fordi man har ikke nogen fysisk krop. Det er jo godt nok lidt mærkeligt, at man kan gå rundt og undersøge det. Og hvis man vil være sammen med et menneske, så tænker man på det. Det er ligesom, hvis jeg bare trykker på en knap på fjernkontrollen, så får jeg et nyt program. Og det gør man så altså også der i den åndelige verden. Og der er ikke noget fast underlag at gå på, og man har ikke brug, det lyder måske også lidt mærkeligt, man har ikke brug for arme og ben og sådan noget. Det eneste, man har at manøvrere med på det åndelige plan, det er ens tanker, fordi man skal ikke bevæge sig rundt. Så det bliver også lidt, som jeg skal komme ind på lidt senere måske, hvordan man vender sig til at skulle manøvrere med sine tanker. Jeg så engang et film, som gjorde stort indtryk på mig, og jeg kan ikke lige huske titlen, det er muligt, den dukker op, men det var altså en mand, som lå i en jernlunge og var totalt lammet. Til sidst så kunne han næsten bare blinke med øjnene og give besked med øjnene, og måske lige med én muskel, ikke? Og så tænkte jeg også, altså, det mener jo lidt om, at det eneste, han næsten havde at kunne give sig til kende med at manøvrere med, det var sin hjerne, ikke? Ved at hjernen havde forbindelse til en eller to muskler, så kunne han give sig til kende med det. Så det vil sige, at han var næsten kommet i en tilstand, ligesom i den åndelige verden, hvor man næsten kun, hvor man kun kan manøvrere med sine tanker. Det er altså manøvreringsmidler på det åndelige plan. Og hvis man så gør selvmord, så har man meget mørke tanker, og så kommer man på bølgelængde med andre levende væsener, som er på det samme plan. Og så kommer man så til at sidde lidt fast i det. Der er ikke noget helvede, der er ikke nogen djævel. Det værste, der kan ske, det er, at man kommer ind i en verden, hvor ens egne mørke tanker er den ydre verden. Og det siger han, at vi godt, det må, jo, i gamle dage, så havde man så, hvis et barn var uartig, kan du så stille dig hen i skammekrogen. Og Martinus, han taler så altså om, at det skulle ske, ved det ikke, fordi han anbefaler skammekrogen, men det er så altså det, at man skal overlades til sine egne tanker, for at blive god igen. Hvis man op og skændes med en, han siger en ny frækhed, så bliver jeg jo rigtig inspireret til selv at komme med en ny frækhed, så kommer han med en, så bliver man jo inspireret. Men hvad hvis man lige pludselig bliver sat på pause, og bliver sat lidt ind i et rum? Nå ja, så får man jo lige tid til at tænke det, og fordøje det. Og Martinus siger, det der er meningen med det, det er, at man skal blive bevidst i sine egne tanker. Når man dør, bliver man bevidst i sine egne tanker. Og hvis det så er meget mørke og sorte tanker, så skal man altså gøre sig bevidst i, at man har de der tanker. Og jeg ved ikke, om det er den der, så er det, om det er med der, men det er i hvert fald med i 6. symbolbog, hvor han så giver et lille eksempel på, hvordan en skytsengel eventuelt kan hjælpe sådan en, der er nede i kulkælderen. Og de kan ikke få hjælp, uden at de selv beder om hjælp. Og lige så snart de beder om hjælp, så er skytsenglen der. Og de kan føle, at netop at de sidder mudder til halsen, de kan føle, at de er nede i en sort verden, det er grå, det er tusmørke, der er hverken sol eller lys, og høje fjelde, og de kan ikke komme ud af det. Og det er det, der er på det åndelige plan. Der er ikke morgen og aften, der er ikke sommer og vinter, man skal ikke spise, man skal ikke sove, så er det ligesom, jamen hvis det ikke er nat og dag og sommer og vinter, og man skal ikke sove, og man skal ikke spise, og man skal ikke på toilettet, og så føler man også på en måde ligesom, at tiden er gået helt i stå, eller de kan ikke rigtig forstå det. Og så kommer de så til sidst, hvad er det her dog for noget? Og de bliver bare ved med, at der sker ingenting, de kan ikke bevæge sig, og så de sidder bare fast i det mørke der. Og så kan de bede om hjælp. Og så giver han så et eksempel på, at der kommer en skytsengel og siger, nu skal du se, herovre på det åndelige plan, der skal man manøvrere med sine tanker. Prøv nu lige at se her. Nu tænker jeg på en blomst. Og så er der en blomst. Så siger han så til klienten der, prøv lige en gang at tænke på en gul blyant. Og hvis han så kan koncentrere sig om at tænke på en gul blyant, så står der en gul blyant i åndelig materie. Ja, men så kan du måske prøve på at tænke på et træ med grønne blade og så videre. Nå ja, så kan han det. Og det er så det, man så skal lære at forstå på det åndelige plan. Og der er det så også, at han siger sådan, på det åndelige plan kan man godt tale, men man behøver ikke at tale, for de andre kan allerede se, hvad man vil sige, før man udtaler ordene. Hvis man ellers hørte dem, der tænker, før man taler. Men lige så snart man tænker noget, så kan de se det. Og det er så det, Martinus kalder for direkte kommunikation. Hvis man skal skrive breve og snakke dansk og snakke tysk, og så er det jo lydsvingning, og så er det synsindtryk. Det er jo en indirekte kommunikation. Men det er, når man ligefrem kan se, hvad folk tænker, det bliver så altså en direkte kommunikation. Og det er jo også sådan en telepatisk kommunikation. Så
der kan man så ikke rigtig skjule noget. Men det var altså andet kapitel, som handlede om den organiske elektricitet, og det kan være meget nemmere at forstå døden, hvis man også forstår det der med bioelektriciteten. Så følger i bogen noget, der hedder 3. og 4. kapitel, og det er to kursusforedrag, gennem døden 1 og gennem døden 2. Og de følger efter hinanden, og der viser han så altså nogle store symboler, som der er en god symbolforklaring til, og det giver sådan en dejlig forklaring på det. Og så er der så altså også et 5. kapitel, som hedder Efter døden, og der har han været oppe i Stockholm og også vise de her symboler. Og det er så de der 3 kapitler, som leverer de her symbolbilleder til det. Og så kommer der så et 6. kapitel, Døden og Paradiset, som jeg måske også lige når til. Men der har Martinus vist nogle symboler over, hvad det er, man oplever på det åndelige plan. Og i 6. symbolbog, der er det især symbol nummer 91, 91 og symbol 96, 96, han viser. Og der taler han i sin foredrag meget ofte om den første sfære. Og det er selvfølgelig den første sfære, man kommer ind i. Og det kan være lidt problematisk for nogen, fordi de har stadigvæk jordbundne forestillinger. De tror måske stadigvæk, man skal gå rundt på fast grund, og de har deres bekymringer med sig, og de tænker, altså de tænker i noget, de har lært her på det fysiske plan. Og de har altså jordbundne forestillinger. Og så taler han så altså også om, at de kan være af forskellige karakterer. Her på det fysiske plan kan man have lært, at man skal til helvede og brændes. Det siger Martinus jo tit i sin egen erindringsforedrag, at han fik at vide, hvis et barn dør før det er døbt, så går det helvede, og der er en særlig forbandelse og uægte børn og så videre. Hvis man tror på det, så er det altså det første, man kommer til at opleve. Og det vil også sige, hvis man tror på, at det første, man oplever efter døden, det er et stort sort hul, så er det også det, man kommer til at opleve. Og det kan man så opleve rimelig lang tid, men det bliver jo lidt monotont, og så begynder de at rykke sig lidt. Men altså, der er også gode jordbundne forestillinger. Vi ved jo, at vikinger havde deres forestilling om, hvordan paradiset var med Valhall, og de kunne gå ud og slås, og så når det var fyraften, så rejste de sig op, selvom de jo slog det ihjel og gik hjem, og så spiste de mjøde. Og det her er også nogle grise, der kunne de lige skære en flæskeside ud, og så var den vokset frem næste morgen. Og de havde sådan mange forestillinger om, hvordan det var. Og det kaldte de jo så for Valhall. Det var deres paradis. Og det værste, man kunne, det var at dø af alderdom på sengehalmen. Så var man godt nok et pjok eller en fej person, der bare døde. Så blev det så lige omvendt, kan man sige, med kristendommen. Så har muslimerne deres paradisforestillinger, og så har de kristne også deres. Og Martinus, han blev født i 1890 og gik i skole fra 1897 til 1904 op i Sindal og gik til præst. Og det var et meget indre missionsk område. Så han lærte jo også meget om at når man døde, så kom man til paradis, og der sad Gud på sin trone, og Jesus til venstre for, og den hellige ånd til højre for. Og der var engle, der stod og viftede med palmegrene, og de havde store, flotte vinger, og de spillede på harp, og de sang salmer og sådan noget. Så siger Martinus, så bliver det også det, man oplever. Og han siger, nu snakker jeg om de der forskellige fjernsynsprogrammer, så taler Martinus faktisk også om, at der bliver nogle kollektive forestillinger. Og så kan man så sige, at det er sådan, en kollektiv forestilling med, at de kommer til det sted der. Men det er jordbundne forestillinger. De er i virkeligheden ikke kommet ind i den rigtige åndelige verden. Fordi det er jo ligesom, hvis man kommer til udlandet og på et hotel, måske sent om aftenen, så vil man jo gerne op om morgenen og ud og opleve, hvad der for et sted, jeg er kommet til. Ikke? Altså ud og se det. Men så længe man stadigvæk er i de jordbundne forestillinger, så er man jo ikke kommet ind på den store turistrejse der i de åndelige verdener. Så jeg har lige nævnt det der med, at man kan næsten inddele den første sfære, ja, i hvert fald i 2 inddelinger, måske i 3 afdelinger, men det er jo sådan, hvis man er selvmorder, så kan det være sådan meget specielt. Og så findes der jo så altså jordiske forestillinger, hvor man har det dårligt, og der er nogle jordiske forestillinger, hvor man synes, man har det godt. Og der skal man så afvindes med det. Han siger også,
For eksempel sådan noget, som man er vant til at gå på et fast underlag. Martinus, han blev jo 90 år, ikke? Selv han ville jo også have lidt problemer med at vende sig af med det, for i virkeligheden, så er det ikke noget fast underlag, der er ikke nogen tyngdekraft, og så skal man ligesom lige vende sig til nogle nye ting, så derfor kan man godt slæbe nogle vaner med sig. Og der siger han så også, at for at komme ind i den rigtige åndelige verden, så skal man have fjernet de fysiske forestillinger. Og det sker han så, siger han så, at der kan man få hjælp ved skytsenglene. De kan bortsuggerere de mørke forestillinger. De kan nærmest lave en åndelig operation. Alt det egoistiske, alt det krigeriske, det bliver skallet af. Og jeg forestiller mig ligesom, det foregår op i køkkenet på terrassen, når man skal rense løg, så tager man den der hende, og så tager man af, og så videre. Så bliver det ligesom noget, der skal skalles af. Og alle de der jordiske forestillinger, alle de der hade og vrede, og sådan noget, det bliver også skallet af. Jeg kan lige forestille mig, hvis jeg har haft en nabostrid i 17 år, og så dør jeg, og hvor var det skønt, nu slap jeg for ham naboen der. Så 5 år senere, gud nej, nu kommer han også her. Nu skulle det ellers lige være så dejligt. Hvad kommer han nu også her? Men, siger Martinus, efter at alle de der jordiske forestillinger og alt det mørke, det er skallet væk, så er der kun de lyse tilbage, og når man så møder vedkommende, vil man kun kunne huske alle de lyse ting, man har. Det er oplevet sammen. Men, siger han så, det der bliver skrællet af, det er jo noget, det er jo noget energi. Og han siger så, at det er så det, vi nogen gange kan opleve som spøgelser. Han siger, at de der, når de tager det ud af bevidstheden, så at sige, så har det stadigvæk sådan en menneskelig form. Og det kan jo godt være, det er altså, hvad det hedder, spøgelser. Han siger, at det er et tomt hylster, men det er alligevel en vanefunktion, som kører videre og videre. Og der er de der historier med den blå dame, der går rundt på Charlotte kl. 12 og så videre, ikke? Og det hun måske gjort i 37 år, inden hun døde. Og så kan hun godt stadigvæk gå rundt, men det er ikke noget, man kan snakke med. Det er bare sådan en vanefunktion. Og et sted har Martinus sagt, ja, det er jo rent elektrisk, det er rent mineralsk, så sådan noget, det forvitrer jo efterhånden. Det korroderer eller eroderer, det forsvinder efterhånden, men det kan godt stå en 400-500 år, siger han, de der spøgelsesting. Så er det noget andet, at nye afdøde, der gerne vil tilbage på det fysiske plan, kan nogle gange prøve på at besætte folk. Og det kan komme ud med, altså ved skizofreni eller andre psykiske, så er der nogen, der kan komme igennem der. Men det er et helt andet fænomen, det man prøver på at besætte. Men altså, det er kun noget, der hører til den første sfære, mellemtilstanden. Når man er ude af det og får fjernet de fysiske vaneforestillinger osv., så går man så ind på de rigtige åndelige planer. Og det første plan, det er jo så et kærlighedsrige, og det er også et følelsesrige, og han kalder det også for det rigtige menneskerige. Og alt efter, hvor meget kærlighed man selv har, jo mere kærlighed kan man opleve. Han siger, at vi har alle sammen en krukke med lykke, der kan fyldes. Og hvis der er nogle mennesker, de har bare en lille krukke, jamen de bliver så lykkelige, så de overhovedet kan rumme det, for når det løber over, ja, så kan man ikke blive mere lykkelig. Så er der nogle andre, de er måske nogle store krukker. Nej, de har nogle store krukker. Og så når de får deres krukke fyldt med lykke, så løber det også over. Så på den måde er det egentlig ingen gradsforskel, fordi alle får så meget lykke, som de kan opleve. Men han siger jo så, den tid, man opholder sig i dette kærlighedsrige, beror på, hvor meget kærlighed man har i sig selv. Og har man ikke så meget kærlighed der, jamen, så går man jo hurtigere igennem det. Og det glemte jeg lige før med den der første sfære, at dyr dør jo også, og naturmennesker dør også. Men deres paradis, de har næsten et paradisisk tilværelse på det fysiske plan. Og så når de så skal over og opleve et paradis på det åndelige plan, så bliver det en åndelig verden, men det bliver næsten det samme paradis. Og de har jo ikke så mange af de højere, de har jo ikke sådan højt udviklet, altså dyrene højt udviklet følelse, højt udviklet intelligens og intuition osv. Så langt den største del af dyrenes og måske naturmenneskenes paradis er faktisk et åndeligt paradis, som minder om det fysiske paradis, de kender fra det fysiske plan. Men når han kommer frem til de der religiøse mennesker, humane mennesker, kærlige mennesker, alt efter hvor meget følelse de har fået udviklet, så kan de være længere og længere tid i den åndelige verden. Og så kommer han jo så frem til nutidens materialister, og de er meget intelligensbetonede, og de er ikke så glade for alle de religiøse forestillinger. Jamen, så får de et kortere ophold i det der såkaldt følelsesrige, menneskerige, og så går de så ind i et intelligensrige. Og
Selvom man ikke tror på paradis eller noget som helst, hvis man er voldsom intelligens, det kan være, man er computernørd, eller matematiker, eller fysiker, eller biokemiker, eller hvad det er. Alt efter, hvad de er interesseret i, så får de lov til at opleve det på det åndelige plan. Og de kan så være tilsvarende lang tid på det åndelige plan. Og der vil man kunne få løst en hel del problemer, som man har bakset med. Jeg har jo læst biokemi og kemi. Jeg har aldrig set et atom. Jeg har aldrig set et molekyle. De er simpelthen så små, man ikke kan se dem. Det er sagt, det vil jeg gerne have lov at opleve. Og så kan jeg heller rigtig forstå, hvordan det der fungerer. Hvordan kan det være sådan og sådan. Og det kan man få lov til at opleve. Og så er det så, Martinus siger, jamen det er så vidunderligt at gå over på det åndelige plan. For man får lov til at komme derhen, hvor man har sine interesser. Hvad har man lyst til? Jamen, så får man lov til at opleve det. Så det er en ren hobbyverden. Man kommer derhen, hvor man har sine interesser, og førhen har det jo været meget religiøst domineret. Jamen, så kommer man jo så at sige sådan til sådan et slags religiøst paradis, så er man ikke særlig religiøs, så går man så ind i det her intelligensrige. Han har også lige frem sagt, at hvis man er hærfører, så kan man også godt finde ud af sådan, nu kom jeg til at tænke på Napoleon, han blev meget berømt for sine knibtangsmanøvre, eller hvis man er skakspiller eller sådan noget, så kan man også få lov til det. Så man kan sige altså, det der bestemmer, hvor stor fornøjelse man får på det åndelige plan, det er simpelthen bestemt af ens egen begavelse. Og så intuitionen regner Martinus jo for en væsentlig højere energi, men når man både har en udviklet følelse og en udviklet intelligens, så begynder intuitionen at komme ind i billedet, og det er så en mennesketype, en femte mennesketype, som Martinus kalder for genier. Og der kan man så få lov at sysle med det, man er måske geni i at spille klaver, eller geni inden for forskellige områder, og så kan man så altså få lov til at opleve ting der, men man kan altså få løsningen på problemer. Ja, jeg har tit selv oplevet, når jeg fik et matematikopgave for, eller sagde med et kryds og tværs opgave. Hvis jeg så lige kastede et blik på det, mens jeg sad og spiste morgenmad, så fik jeg løsningen på det. Og det er formentlig fordi, at under søvnen har jeg også været i de åndelige verdener og fået løsningen på det. Og han har holdt et foredrag med døden og paradis, hvor han tog bare et eksempel, men arkeolog, han har fundet nogle potterskår og nogle stumper. Han kunne ikke forstå, hvad det handlede om. Men på det åndelige plan kan han få lov at se bopladsen og slottet, hvordan det fungerede, hvordan det virkede. Sådan noget. Og hvis han så vedligeholder sin interesse for arkeologi, når han kommer tilbage, så kan det være, at ham, det er den geniale arkeolog, der siger, den her ting har været brugt til det og det og det. Så på den måde, så kan man sådan set godt lige hente lidt inspiration og tage det med sig fra det. Så hvis der er nogle ting, I ikke rigtig har forstået her i tilværelsen og videre, så kan I se frem til at dø, fordi så kan I komme ind på det intelligensplan, det intuitionsplan, der får lov at se løsningen på det. Og så kommer man så ind i et hukommelsesrige, hvor man især går ind i det, man kan huske, og så får man lov til at gennemgå hele sit liv, hvad man har oplevet. Og fordi man kan se det i det perspektiv, så kan man se, så skete det og det og det. Og han siger, typisk, så vil et menneske huske 3-4 liv tilbage, når det er der på det åndelige plan. Og det siger han altså, det er så stor en salighed. Der er ikke nogen smerte, der er ikke nogen lidelse. Men man kan se, at det, at jeg fik den lidelse, gjorde, at jeg holdt op med at plage andre og sådan, man kan se det i sådan et smukt perspektiv. Og så derefter så går man sådan set ind i et slags instinktrige, altså så begynder man så altså fosterdannelsen og gå ind i og er klar til at inkarnere på ny, når man ligesom er udsovet. Og det har så altså sin rytme, men man er typisk lige så langt til på det åndelige plan, som det halve eller det hele af det ens levetid. Hvis man dør som ung, så er livskraftbatterien jo ikke afladt så meget, så kan man komme hurtigt igen. Og hvis man dør af alderdom, jamen, så kan man måske komme igen efter den halve tid eller lidt længere tid. Det afhænger af, hvor mange interesser man har, hvor mange hobbies man har. Og jo flere interesser og hobbies, jo længere tid kan man være på det åndelige plan. Og der kan man så altså maksimalt være 100 år, siger det på Toner Martinus Maj, det er altså maksimum, så kommer man altså tilbage. Og det er så altså gendøden 1, gendøden 2 og efterdøden kapitel 3, 4, 5. Det er tre store kursusforedrag, hvor han forklarer de her symboler. Og så kommer der så en afsluttende artikel, og hvad var det nu, den hed, Paradis og Døden. Men jeg synes også, at den var meget god at placere der i slutningen. For det var også en ting, han kom ind på, og det var lidt sjovt, at hvis man selv er på det fysiske plan, og der er nogen i ens familie, eller nogen af ens venner, der er døde, så siger han jo også, at de har jo også vaner efter, at de er døde. Ikke? Og hvad er de vant til?
jamen de er jo vant til at være sammen med de efterblevende på det fysiske plan. Og der skriver Martinus også meget smukt, at så søger de så ind i nærheden af dem, der er på det fysiske plan. Og jeg synes, det var så trøsterigt, altså at de, dem, der er døde, de har jo også deres vaner med sig over, ikke? Og derfor søger de så også hen til de mennesker, de er vant til at være sammen med sig. Det synes jeg sådan også var meget positivt. Og så skrev Martinus nogle fødselsdagsbrev og takkede for alle fødselsdagsgaverne, og så skrev han julebrev, hvor han takkede for alle julegaverne. Og der har vi så valgt som et sidste, syvende kapitel at sætte en julehilsen ind. Og den hedder noget så interessant som jul i himlen, men det kan I jo selv læse. Men det han skriver, det er så, at i fremtiden vil man holde op med at kalde det døden, fordi det er så trist. Så vil man gå over til at kalde det fødsel nummer 1 og fødsel nummer 2. Fordi altså først så fødes man ind i en fysisk verden, og så fødes man ind i en åndelig verden. Og som sagt, så vil jeg jo ikke sige mere om bogen, fordi så ender det jo bare med, at de ikke vil købe den. Nej, men det er også fordi, at jeg også gerne vil at det skal være mulighed for en spørgetime. Så jeg vil så jo så bare lige her sige tak for opmærksomheden her i første omgang. Ja. Og så er det jo dig, der nu er blevet dirigent, Jonas. Og så kan vi veksle lidt mellem spørgsmål fra salen og spørgsmål fra Crowdcast. Og hvis I har spørgsmål, så skal de også kunne høre det ude på Crowdcast. Så derfor skal man lige vente på, at Jonas kommer med en mikrofon. Og der er en her på bagste række, som har et spørgsmål. Og I må også gerne gå, hvis I vil det. Jeg har et spørgsmål til sanserne. Når vi mister de fem sanser, men du beskrev for eksempel, at vi kan komme til månen og gå rundt på månen, og vi kan komme til solen, og så forstår du sådan, at vi oplever, hvordan oplever vi uden sanser, når vi kan gå alle steder hen? Hvordan oplever vi månen, hvis vi ikke har nogen sanser til at opleve den med? Ja, nu har jeg jo ikke kosmisk bevidsthed, og jeg kan ikke lige huske, hvad det var, jeg oplevede, dengang jeg var deroppe. Men hvis jeg sådan lige skulle komme med et eksempel, så har jeg hørt om blinde, som faktisk kan drømme i farver. Og jeg går også ud fra, at selvom vi ikke har øjne, så vil vi kunne se farver på det åndelige plan. Så jeg vil mene, at der er farver på det åndelige plan, ikke? Men vi ser dem jo ikke med de fysiske sanser længere, men der findes. Og jeg har da også hørt, hvis man dør. Det fik ikke sådan malet ud, men Martinus siger der i første kapitel i slutningen, når man dør af alderdom, ikke? Så når man går igennem dødens port der, så står der en festkomité, og der står venner og slægtninge, og der står til og med også venner, som man ikke har mødt i det her liv, men som man kan huske fra tidligere liv. Og der er stor gensynsglæde, og der er fest, og der er party på det åndelige plan. Og så græder de nede på de fysiske plan. De skulle bare lige vide, hvor godt de havde det derovre. Og så tror jeg også, han malede det sådan lidt op. Altså, det kan jo ske med den skønneste sfæriske musik, og der er jo en himmel, der er malet i perlemors farver og alt sådan noget. Hvordan det foregår, det er jo så ikke med fysiske sanser, men så kan man så igen sige, at du tror, farven er derude, men den farve er blevet dannet i min hjerne. Du kan sige, altså hvis der kommer en hjerneimpuls med den og den bølgelængde, eller hvad hedder det, frekvens og den hyppighed, ikke, så tolker jeg det som violet. Og så tror jeg, at det derude, det er violet. Det er slet ikke violet. Det er min hjerne, der har tolket den farve som violet. Og min hjerne, det er jo den, jeg bruger på det åndelige plan. Så derfor har jeg jo den med mig. Det ved jeg også, at Per Brugs har i en af sine bøger skrevet en kæmpe lang historie om rød postkasse. Hvor han bliver ved med at argumentere, for den røde postkasse er ikke derude, og den er ikke rød. Men du får nogle synsindtryk, som gør, at du får det der rumlige indtryk, og du får det indtryk, at den er rød. Og det er der, ikke fordi jeg ønsker nu, men det er da godt, at der er nogen, der er farveblind. Fordi så kan man sige, man kan blive uenig om, hvad for en farve en ting har. Hvem har så ret? Jamen det viser jo så bare, at man tolker selv de farver, man ser. Og den tolkning, jeg har nu, jeg har også hørt om nogle naturmennesker, som, jeg ved ikke, de regner kun med tre farver, måske ser de kun tre farver. Nede, man mener jo også på øjets anatomi, kan se, at der er dyr, der ser verden i sort-hvid, ikke?
Det er så den måde, de tolker deres synsindtryk på. Men hvis synsindtrykken er udtryk for en tolkning, så er det en åndelig funktion. Og så er det jo faktisk den funktion, man bruger over på det åndelige plan. Så jeg vil egentlig også så sige, altså alle farverne og alt det der og lydene, de findes ikke på de fysiske plan. Det er mig, der har tolket det. Jamen det er da også mærkeligt, så er min trommehinde, den blafrer der frem og tilbage, ikke? Og så kan jeg høre pressens radioavis, ikke? Det er fordi, der er nogle lydbølger, der rammer min trommehinde, ikke? Men det er jo min tolkning af den bevægelse, som trommehinden har, som bliver meddelt via nerver til min hjerne, at jeg tolker det som dansk sprog og sådan noget, som jeg kan forstå. Men det er altså en tolkning af et digitalt system. I virkeligheden, så virker nerverne jo strengt digitalt. Enten så går der en strøm, eller så går der ikke en strøm. Og det, de kan variere, det er, hvor hurtigt de kommer efter hinanden. Men hver strømstød i nerve, den har den samme styrke. Og så er det bare, hvordan det er da mærkeligt, 001, 001. Men hvis det kommer til den del af hjernen, så er det violetfarve. Hvis det kommer til den del af hjernen, så er det trommeslag osv. Fordi de forskellige hjernehalvdele er blevet opøvet i at aflæse den der digitale kode på forskellige måder. Så farver findes ikke på de fysiske plan. Det er kun levende væsener, der kan opleve farver. Og det vil sige, at i virkeligheden er det præcis det samme, vi oplever på den åndelige og den fysiske verden. Det er bare to forskellige måder, vi oplever de der fem sanser på jo. I den åndelige. Jo. Men altså, man kan ikke drikke sig fuld i alkohol over på den åndelige side. Men her kan vi altså drikke os fulde, så vi, hvad så meget, han siger, vi laller og vrøvler og vakler rundt og så videre. Fordi så har vi jo så en eller anden måde forgiftet nervesystemet. Det ser man jo så også ved nogle af de afdøde, hvis det er sådan nogle sexgalning eller sådan noget, så de ikke fatter, at de er døde, ikke sandt? Så prøver de faktisk på at besætte narkomanen. De prøver på at besætte folk, som også sådan er lidt sexmaniacs her på de fysiske plan, fordi der er et eller andet med sådan en hashrus og det seksuelle der og sådan noget. Det er altså en fysisk fornemmelse, som man ikke kan få på det åndelige plan. Det har også været lavet en Hollywood-film med sådan nogle skytsengle. De skal lige ned og gifte sig, de skal lige ned og mærke noget forelskelse. Det kan de ikke deroppe. Så det er selvfølgelig en vis type sanse, man ikke kan få deroppe, den som man får igen med en fysisk krop. Altså typisk rus og altså, hvis altså sådan en hash og alkohol og sådan noget. Så hvis det sådan, der kan de altså godt siger han, prøver at besætte nogen, som er lidt åbne for det, både ja, altså nogen, der er seksuelt afspurgt, eller med droger, med alkohol osv. Man kan godt drikke en øl over på det åndelige plan, men man kan ikke blive fuld på den samme måde, fordi man har ikke, det er jo noget, der virker på, det er jo nervegift, der virker på kroppen, det er en nervegift, der virker på hjernen og sådan noget, så på en måde bliver det også sådan lidt abnorme oplevelser. Men jeg håber, det var nok. Det var sådan, hvad jeg fantaserede mig til. Altså, du sagde jo, at Martinus sagde, at der var et maksimum på 100 år, eller sådan noget, man kunne være op i. Er der et minimum? Altså, kan der være nogle grunde til, at man gerne vil ned hurtigt? Eller altså, kan det være meget hurtigt, en abort for eksempel kommer ned som næste barn hos den samme kvinde? Eller, altså, kan du sige om det? Ja, der bliver altså spurgt om, hvor lang tid man kan være på det åndelige plan, og når der er et maksimum, er der så også et minimum. Ja, og jeg har jo så lidt materiale igen, og i spørgetimer og i foredrag kommer han af til med nogle talangivelser. Og dem har jeg sådan prøvet at samle lidt sammen på og kunne huske, ikke? Og så siger han, hvis et barn i et foredrag, siger han, hvis man dør 1, 2, 3 eller 4 år gammel, så kan man godt blive født inden for det samme år igen. Og det vil altså sige, altså jo kortere tid du har på de fysiske plan, så er batterierne jo næsten også lavet 98-99% op, hvis du bliver fjernet, så er man ret hurtigt klar til at komme tilbage. Og altså han kan jo ikke sådan sige grænser, og så taler han jo tit om soldater, og Martinus han levede også i den første verdenskrigs tid og anden verdenskrig, og der blev der godt nok dræbt mange soldater. Og de kan jo være 16, 17, 18, 19, 20 år osv., ikke? Og der jeg mener, der er et fordrag, han siger, at de kan komme igen efter 4-5 år. Måske et andet, han siger, at de kommer igen efter 6-7 år eller sådan noget. Og det hænger jo også sammen med de unge, livskraftige mennesker, siger, at livet skal være en fest, og de skal opleve en hel masse ting. Så bliver de afbrudt, ikke? Jamen, de er slet ikke mæt af dage. De nåede slet ikke til det, de havde drømt om, og de skulle måske også have familie, og de skulle have en hel masse ting. Det fik de jo ikke. Derfor er de jo meget ivrige efter at komme tilbage. Det er jo noget andet, hvis du dør som en dødtræt olding og sådan noget. Åh, nej, nu orker jeg ikke det her mere. Så kan man være der i længere tid. Men de to faktorer, der bestemmer det, det er jo så den alder, man dør i, og det er de interesser, man har. Så.
Men altså, det var en gang, jeg sagde, at man er lige så lang tid på det åndelige plan som på det fysiske. Det findes dokumenteret på nogle af mine foredrag, men jeg tror godt, man kan gå helt ned til det halve. Altså selv man dør ret gammel, så kan man godt komme igen efter den halve levelængde. Men altså en faktor, der spiller ind, det er altså ens åndelige begavelser, fordi du skal ind i en hobbyverden. Og så er det jo så, hvis du ikke har så mange hobbies, så går det jo hurtigere igennem. Og hvis du virkelig har mange, at du er interesseret i mange forskellige ting. Og jeg er også lidt bekymret lidt for, når jeg skal dø, for jeg synes hele tiden, at jeg skal, nu skal jeg på toilettet, nu skal jeg lave mad, og nu skal jeg sove, og nu skal jeg lave aftensmad, og så skal jeg derhen, og jeg skal hele tiden noget, ikke? Så kommer du over på det åndelige plan. Du skal ikke spise, du skal ikke sove, du skal ingenting. Hvad sådan skal jeg så tage mig til? Fordi at jeg synes hele tiden, at jeg skal noget. Men det er et rent nydelsesplan, og altså man kommer til at lave det, man vil. Men hvis det bliver lidt surt, og så er det så fordi, at man hænger fast i nogle kedelige fysiske vaner og forestillinger. Og det kan man få hjælp til ligesom at skrælle fysiske vaner og forestillinger af. Og så bliver det så en verden, hvor man selv bestemmer. Men tiden findes jo på det åndelige plan, og tiden kører videre ned på det fysiske plan. Men I kan godt se, hvis det ikke er sommer og vinter, der er ikke nat og dag, jamen hvor betyder det der meget for mig? Nu er det morgenmad, nu er det middagsmad, nu er det aftensmad. Nu er det nat, og nu er det dag, ikke? Det er jo noget, der i den grad sætter ens liv ind i nogle faste rammer, ikke? Og det er fuldstændig væk, ikke? Hvis jeg gerne vil have det i vinter, så tænker jeg på det, så er det vinter. Hvis jeg tænker på, at det skal være sommer, så er det sommer. Og hvis man tænker på, at det er formiddag eller eftermiddag eller aften, så er det sådan, som man tænker det. Men det var nu bare lige sådan en lille supplement, der ikke har så meget med spørgsmål at gøre. Ja, det er sådan et måske lidt kryptisk teknisk spørgsmål. Det der med, at man kan tænke sig til stort set alting, eller hvad man vil kalde det. Hvem laver musikken? Det gør dem. Hvem laver musikken? Ja, det er jo altså de, der er komponister hernede på den her side. Jeg vil svare med at sige, når vi går heroppe i klint, så diskuterer man jo mig. Nu er jeg begyndt at øve mig i guitar, og jeg er begyndt at øve mig i det og det, fordi jeg vil gerne have de her talentkerner med til næste liv og næste liv så. Og han siger, at hvis man vil være geni i musik og spille musik, så skal man bruge hovedparten af sin tid i 3-4 liv. Så mener han, så meget skal der til for at blive et geni inden for de klassiske kunstarter. Ikke? Så meget skal man altså træne for det. Men jeg kan godt lide at sige, hvorfor træner vi talenterne op? Dem træner vi op for at underholde hinanden på det åndelige plan. Men når vi bare sådan går og snakker herop, så er det fordi, vi gerne vil have talenterne med os til næste liv, ikke? Men hvis man lige stepper op, hvad skal vi med alle de talenter? Vi skal underholde hinanden. Og Martinus, han var jo rigtig glad for Walt Disney, for han kunne ligesom se, at de der tegnefilm og sådan noget, det er jo sådan ligesom lidt som det er på det åndelige plan, ikke? Og så kan man sige, nu skal jeg fortælle jer en rigtig sjov historie om Anders And og Mickey Mouse. I det omfang, jeg kan koncentrere mig om at se dem, så er de der, og de hopper rundt og danser og sådan noget. Og skal lige lave lidt sjov med jer, så snakker de tysk. Jamen det er ikke noget problem. Hvis jeg selv beliver dem sådan, så begynder Anders And at snakke tysk, og Mickey Mouse begynder at snakke tysk. Og vi kan fortælle de morsomste historier, og vi kan underholde hinanden med alt det, vi vil. Og hvis det er en stor musiker eller en kunstner, men det er dem, der kan det, så kan de lave den musik, så man kan høre det. Så man kan sige, vi træner egentlig ikke dybest set vores talenter for at bruge dem i næste liv. Vi træner dem for at kunne bruge dem på det åndelige plan, fordi der bliver der virkelig fest, og jo mere genial og mere kunst man kan, så der får man virkelig brug for det. Så alle de, der har komponeret musik og sunget og sådan noget, det er jo dem, der kan lave det. Så jeg er ikke særlig musikalsk, så jeg kan jo ikke lave noget musik derovre, men det er jo dem, der er musikalsk og kan det. Og derfor er det, der er så dejligt, at der findes genier på alle mulige områder, ikke? Og så er det jo så også, at det er valgfrit, hvis man virkelig elsker musik, så kan man stille sig ind på den bølgelængde, og den bestemte type, bestemte kunstner, og så kan man altså høre det. Men det kommer ikke ud af noget, det kommer altså af nogen, som har trænet deres talenter op på det fysiske plan. Så det synes jeg, det er der også, han siger jo altså, meningen med den åndelige verden, det er, at vi skal underholde hinanden. Og det er altså, hvad vi har at byde ind med, ikke? Og så kan man sige, jo flere evner og talenter, man har at byde ind med, jo mere underholdning bliver det. Så giver det også lidt ekstra mening at øve sig i en ting. Har du et spørgsmål? Jamen, jeg kan godt lide
Ja, jamen det er det med, at man på bortsuggereret hjælp af skytsenglene ja. Til noget, ikke? Men så det der med, at vi får lov til at opleve alt, hvad vi tænker, ikke? Men der må være en vis orden eller beskyttelse også. Man siger jo, hvis også mennesker her på jorden, vi oplever alt, hvad vi tænker, så er der kaos, ikke? På jorden. Men der må være en vis orden. Jeg ved godt, det kan lyde lidt teknisk, det er ikke sikkert måske nu. Martinus har skrevet noget om det. Jo, jo. Men, altså, du er sådan lidt bekymret for at skulle i kontakt med andres mørke tanker og sådan noget. Altså, det første, man selvfølgelig oplever, det er ens egne tanker. Men det næste, og det er så det, du kalder teknisk, det er simpelthen det, at der er bestemte frekvenser. Altså forskellige bølgelængder, ikke? Og det vil sige, at hvis du selv er på en mørk bølgelængde, så kommer du i kontakt med andre væsener på den samme mørke bølgelængde. Det bliver aldrig værre, end du selv er. Og du tuner altså ligesom selv ind på det. Det er ligesom, hvis du har en stemmegaffel, du slår an, og der, så er der flere forskellige stemmegafler. Men er der en anden, som har den samme svingning, den samme frekvens, så kan den faktisk altså via luften begynde selv altså at svinge, ikke? Og sådan er det simpelthen også over på det åndelige plan, hvad man kommer i kontakt med. Men han siger altså, at det er en bevidsthedsoperation. Og nu skal jeg så lige have en røverhistorie, men altså, jeg har hørt, at nogle af de der store vismænd over i Østen, de var mere eller mindre indviet, og de kunne så få nogle adepter, eller nogle elever og sådan noget, ikke? Og så fik de en hemmelig visdom, og de blev betroet en viden, som ville kunne misbruges, ikke? Og så var det så nogle gange, at lærlingen gik ud i verden og misbrugte den viden, han havde fået, ikke? Og der har jeg så hørt historier om, at de der Mahatma og sådan noget, at de faktisk kunne gå ind og fjerne den lærdom, de har fået via det. Og jeg kender faktisk en pige, der er fotograf, som engang var over fotograferet derovre, ikke? Og hun har fået at vide, det der og det der og det der, det må du ikke fotografere i templet og sådan noget, ikke? Og så gjorde hun det alligevel. Og jeg så også en gang, hun viste de der billeder, og så snakkede med hende bagefter, ikke? Men hun har altså fået en voldsom tinnitus, der hun begyndte at vise de der ting. Så hun var personligt overbevist om, altså at de havde misbilliget det. Men der findes altså beretninger om, hvordan de faktisk kan, de der med hatme eller med særlige psykiske evner, kan fjerne noget fra ens hukommelse. Og det prøver jeg bare på, altså det kan jeg ikke dokumentere, men det, jeg mener bare, at det minder om den der bortsuggerering. Han siger, det er en operation. Du bliver skåret noget af bevidstheden væk. Og han siger altså, den del, det bliver taget ud, det er krigerisk og jordbundende folk, det bliver taget ud. Og han siger ligefrem, at det har den energistruktur, det er en automatfunktion, som bliver taget ud. Han siger i slutningen af 6. symbolbog, jeg tror også, du kan læse om det i note 2 i 6. symbolbog, at det har altså en form som et menneske, når man tager det ud. Så det bliver foretaget en operation. Og når den operation er foretaget, så er du helt ude af den der med, at du kan møde noget ubehageligt, ikke? Men du kan komme på bølgelængde med nogen, som har de på dit samme niveau. Og netop når du så har hjælp, så er det ikke meget hjælp at hente ved de andre. Altså det, som den der film med Robin Williams med What Dreams May Come, de sad alle sammen i mudder til halset. Altså fordi jeg var jo sammen med nogle af de andre. Jeg kan huske, de gik sådan lidt hen over, du brugte den som brosten, så tænkte jeg, det er godt nok ikke rart at sidde i mudder til halset, og det ikke kunne røre sig. Men det er også sådan noget i den stil, man får. De føler, det sker ingenting. Ingenting, de sidder fast. Jeg sidder fast, de kan ikke noget. Og det er så altså, nu kommer de i skammekrogen. De sidder der lige så længe, indtil de bliver bevidste i deres egen bevidsthed. Altså de skal simpelthen bevidstgøres i de tanker, de har. Vi har så travlt hele tiden, så vi ved ikke engang selv, hvad det er, vi gør. Og så bliver de altså fastholdt i deres egen mørke tanker. Men du bliver ikke overfaldet og sådan noget af de andre der. Det er altså bare det, at du kan komme på bølgelængde med dem, så du bare får en hel masse kollegaer, som så på en måde kan lave sådan en slags kollektiv åndeligt rum, men du kommer kun ind i sådan et kollektiv åndeligt rum, som svarer til din egen bølgelængde, men lige så snart den er fjernet, så går man ind i følelsesriget, så går man ind i det rigtige menneskerige, og det ville ikke være et paradis, og så siger Martinus jo så går man ind i den åndelige verden med en reduceret bevidsthed, fordi der er skåret noget væk. Men siger han så for os, det kan jo være en mand, han har været, jeg tror han siger en bisse, han har været en rigtig bisse eller en rigtig bølle, altså en ond mand, men han har måske elsket en lille hund. Han har virkelig følt kærlighed til en lille hund. Når han så kommer ind på det åndelige plan, så har han den kærlighedsflamme til den lille hund. Og så kan han opleve lige så meget lys i forhold til den kærlighed, han har. Så vi har alle sammen mere eller mindre kærlighed, men altså når vi har fået vores bevidsthed reduceret, så kan du ikke møde noget som helst mørkt. Og det mørke, du kan møde,
det er bare ligesom dit eget. Så det er ikke sådan, at du bliver trukket ned, eller bliver overfaldet, eller sådan noget. Det gør man ikke. Så tager vi nogen fra Crowdcast. Det er Pernille. Kan man så på det åndelige plan planlægge, hvad man gerne vil lære næste gang, man inkarnerer her igen? Ja, der bliver spurgt, om man kan planlægge, hvad man vil lave i næste liv, og det mener jeg absolut, man kan. Og Martinus siger jo så også, at når vi kommer ind i hukommelsesriget der kan vi huske en 3-4 liv tilbage. Og der får man jo lov til at lave status. Martinus skriver ikke noget om det, men der er mange nærdødsoplevelser, der forklarer en af de første ting, de oplever. Det er nogle gange, de oplever, deres liv passerer revy, eller de får lov til at gennemgå deres liv sammen med en skytsing, man får lov til at se, hvad man har lavet og sådan noget. Og Martinus lover, man kan blive geni på alle områder. Nå, så fint, jeg vil være violin i virtuos, og så begynder jeg at spille, og så efter 37 timer, så holder jeg op og siger, det passer jo ikke, det Martinus siger. Jeg bliver jo ikke violin virtuos. Nej, for jeg har ikke nok lyst. Så det er lysten, der driver værket, og hvis man virkelig brænder efter det, og det går jo selvfølgelig over flere inkarnationer, ikke sandt? Og Martinus siger jo sådan forskellige ting, vi skal træne for at blive rigtige mennesker, ikke også? Og noget, vi skal træne, det er koncentration, og det er vilje. Og hvis der er så nogen, der gerne vil være virtuos i at spille klaver, prøv en gang at tænke jer at bruge hovedparten af sin tid på at spille i et liv, og sådan 3-4 liv efter hinanden. Det giver en kolossal koncentrationsevne. Nu er vi ikke med sådan små børn, og også visse naturmennesker og sådan noget, så ser man det, så kan man ikke samle som det, så går man videre, ikke? Det er jo virkelig en kunst at sætte sig ned med viljen og koncentration og sysle med en ting i lang tid, ikke? Så altså, hvis spørgsmålet går ud på, hvordan man kan blive geni, og man kan bruge det og sådan noget, altså, det kan man blive, men det er ligesom obligatorisk for alle mennesker, at de skal træne deres koncentrationsevne op og deres vilje op. Og jeg mener også, Martinus har været lidt inde på, det der med at lave mirakler, det er ikke så svært, som vi tror, man skal lige lære det. Men det kræver også det, at der skal man jo også faktisk have en vilje og en koncentrationsevne for at kunne gøre det. Og der er ligesom der, at der er sådan set ikke nogen grænser for, det er det, hvis man har lysten i sig, ikke? Før man dør, så har man den jo også under dødsriget. Men der kan man så altså få lov at se det. Og der findes også et foredrag, som I kan høre også på den der online-bibliotek, og den hedder Bevidstløshedens mysterium. Der er nogle steder, der står bevidsthedens mysterium. Det er også nemmere at sige. Men den handler altså om bevidstløshedens mysterium. Og der siger Martinus så altså, hvad er det, vi sker, når vi er i natbevidsthed, når vi sover? Og der giver han så et eksempel på, at det kan også være det modsatte, at man har været over på det åndelige plan. Og der kan man se, at jeg trænger til at få noget medfølelse med lidenhed, og jeg har brug for at blive lidt ydmygt eller sådan noget, ikke? Så kan man sige, jeg vil gerne være et bedre menneske. Jeg vil gerne have noget mere følelse. Jeg vil gerne være noget mere ydmyg, ikke? Der går man så med på, det er mit projekt. Det vil jeg gerne ned og lave, ikke? Men så kommer man altså ned, og så kigger det. Hvad har vi i værktøjskassen her? Har vi noget karma? Har vi nogle ydmygelser her? Har vi lidt problemer her? Ja, der er som regel rigeligt der i kassen, ikke? Og så får man så... Og så er det så det der på højdepunktet i det der foredrag, det er så, han siger, så kan man jo blive ret fortvivlet af alle de sygdomme, alle de problemer, man oplever. Det kan man blive fortvivlet over. Men så siger han, derfor er det vigtigt at sove godt, og når man sover, kan man komme i kontakt med de energier, der var der, før man gik ned til den her inkarnation. For på det åndelige plan kunne man se, jamen jeg vil gerne være tolerant, jeg vil gerne være kærlig. Og når man så har haft en god søvn og er kommet i kontakt med de energier, så får man ligesom lidt fortrøstning og lidt optimisme og lidt håb og sådan noget. Jeg synes selv, jeg havde en periode engang, hvor jeg havde det bedre om formiddagen end om resten af dagen. Og jeg tror altså også, at det stammer fra det, der Martinus siger, at hvis man har sovet godt og så videre, så kommer man i kontakt med de energier. Og det er bare for at belyse det der med, at man er jo med til at kunne se, hvad man kommer ned til. Men det er jo virkelig en styret af ens egne ønsker. Jamen, jeg skal da ikke ned af problemer. Jamen, hvis du virkelig ønsker, hvor vil jeg gerne være et kærlighedsvæsen. Uanset hvor jeg kommer og går, så bliver folk glade, og de holder af mig, og jeg kan kun sprede lys og glæde og velsignelse. Uha, sådan vil jeg gerne være. Nå, jamen, så skal du lige have lidt mere medfølelse. Du skal lige have lidt mere medlidenhed, ikke? Men det er altså alligevel, altså, derop kan man se, det er det, der skal til.
Og så trøster han os med, det kan vi også komme i kontakt med de energier, når vi sover godt. Og så har vi nemmere ved at tage en hård skæbne her på det fysiske plan. Og der ser han jo også tit med bønden, at der kan vi bruge bønden til at få kraft og styrke og energi til at tage det der. Så absolut er der en forbindelse. Men det er sådan kun lige noget, Martinus nævner der i forbifarten. Jeg synes, det kan have behandlet det så grundigt. Hvad var det egentlig, det blev spurgt om? Det var altså om... Jeg har da vist svaret på det, har jeg ikke? Kan man på det åndelige plan planlægge, hvad man gerne vil lære næste gang, man inkarnerer her igen? Ja, det kan man godt planlægge deroppe, ikke? Men altså, planlægningen er jo så et skridt længere tilbage. Den udspringer også af de ønsker og længsler, man har på det fysiske plan. Og til sidst kan man jo egentlig ikke skelne på det. Man har nogle ønsker og længsler om at blive noget. Og de ønsker og længsler har man både på det fysiske plan og på det åndelige plan. Men man kan få sådan lidt overview og sådan noget over det på det åndelige plan. Men det er ikke sådan, at man kun har det ene sted. Men man kan måske blive mere bevidst i det og se det klarere på det åndelige. Ikke? Men hvis man har de ønsker på det åndelige plan, så har man også haft dem på det fysiske plan, før man døde. Ja, er der spørgsmål fra salen? Nej, vi tager nogle flere så. Nå. Der er et fra... Pierus, det er vist bare et brugernavn, det ved jeg ikke. 1. Har du viden om, hvad Martinus beskæftiger sig med på det åndelige plan? Ja, det bliver spurgt, om jeg har viden om, hvad Martinus beskæftiger sig med på det åndelige plan. Jamen altså, der kan jeg henvise til nogle Martinus-citater. Og Martinus han siger jo så, at han vil da gerne følge sin sag fra det åndelige plan. Og så siger han, og så er det jo meget nemmere at følge den, når man ikke skal flytte sin tunge krop. Og så synes jeg også, at det var noget meget følelsesmættet, da Martinus tog afsked med alle sine venner på sin 90-års fødselsdag. Og han havde sin humor med sig ind i det sidste, men det sidste han sagde i sin 90-års tale, og det kan I læse i Kosmos, det hedder Kristusprincippet. Og sidst det blev trykt, det var nummer 9, 10 i 2004, og det blev også trykt i nummer 7, 91. Jeg har kørt igennem det mange gange, og derfor kan jeg huske det. Og så siger Martinus jo, han tog ikke sig selv særlig højtidelig, fordi han sagde, ja, han er jo krykker for øjnene, altså hjælpemidler for øjnene, og så peger han på sine briller. Og jeg har jo også krykker for ørerne, og så peger han på sit høreapparat. Og jeg har også krykker for munden, og så peger han på sit gebis. Så han tog ikke sig selv højtidlig, og så grinede folk jo lidt. Og ja, så undskylder Martinus, ja, jeg kan jo ikke holde så mange foredrag mere. Men selvom jeg ikke holder foredrag, så er jeg jo ikke død endnu. Men selvom jeg var død, så ville jeg være hos jer, men på en anden måde end nu. Og så vil jeg gerne sige tak for i aften. Og så kom der et øredøvende bifald. Og det var jo, jeg vil sige, jeg tolker det næsten lidt ligesom Jesus, der siger, se, jeg vil være med i dig alle dage til verdens ende. Men Martinus sagde det jo på den der sådan lidt humoristiske måde. Jeg er jo ikke død. Bare fordi jeg ikke holder for dig, så er jeg jo ikke død endnu. Men så slog han over i dyb, dyb følelse, ikke? Men selvom jeg var død, så ville jeg være hos jer, men på en anden måde end nu. Og så kunne det også være, at jeg skulle benytte lejligheden til også at sige, og så tak for i aften.